Hvad så der, drenge og piger? Velkommen til en ny video. I dag sidder vi simpelthen og skal spille Fortnite. Eller ja, det her game er taget for streamen af. Jeg spiller et duo game med lillebror. Titlen, det siger det hele. Vi vinder det her game her, men det er virkelig dope game, vi har. Hvis I lader flere af de her Fortnite-videoer så sammen med lillebror, så husk at smide et like, smid en kommentar. Det lader sætte stor, stor pris på. Og det ved jeg også, lillebror vil. I hvert fald, så bare nyd videoen, ikke? Hey, hvad siger du? Jeg kunne også bare køre med dig, Mikael. Det ved jeg ikke. Jamen, det kan du da også godt. Men I don't know. Ja, yeah, dig, mig, lillebror, DK Fransen dag. I'm on it, men Fransen, han kan jo ikke finde ud af det her spil. Kan han det? Jamen, han skal jo til at downloade det nu, så jeg ved ikke, hvor god han er, XD. Ej, så tager han min shot. Kom nu, og kiste. Let's go, man. Ja, yeah, Chuck. Pick it. Nice. Pas på, der er nogle mange nede under den. Lad os lige gøre sådan her. Hey, lillebror. Jo, der er lige under mig, lige under mig. Du er rigtig med. Nice, GG, man. Sådan, du fik en lol. Hey, dude, kan du ikke spille CS? Det har jeg spilt. Ej, jeg laver sjov, Fransen. Lauritsen, jeg troede ikke, du spilte Fortnite. Nå, der, man kan komme under her. Der er den. Hvorhen? Nå. Aha. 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 Der er to. Men skal vi tage dig med, lillebror, så kan jeg da bare høre Mikael. Det tror jeg, der er ingen problem. Vi kører alligevel den vej, jo. Men det er selvfølgelig op til dig. Selvfølgelig op til dig. Det styrer du selv. Kasper snakker bare om, at jeg skulle komme lidt før. Nå, så bare gør det. Jeg skal lige købe en t-shirt af ham. Ja, fair nok, fair nok. Fair enough, man. Let's go, motherfucker. Begynd at spille med Section, hvis du kender ham. Jeg synes, jeg har hørt navnet før. Bag ved os, bag ved os. Jeg har fået ham nok. Vi fucking en skar. Nice. Jeg kommer. Han er heroppe. Jeg ramte ham. Jeg har ikke mere at bygge. Kan du lige bygge op? Jamen, jeg har heller ikke noget. Og der er noget her. Der faldt noget dernede. Det tager jeg lige. Kommer du heroppe eller hvad? Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige have taget det her healer. Der er en close. Jeg kan høre en. Er det dig eller hvad? Jeg tror, det er mig under. Jeg tror ikke. LOL, der er en her. Fuck, bro. Jeg kommer så hurtigt jeg kan.
I'm coming, bro. Jeg har better. Fik ham. Jeg har fået dem begge to. Okay, jeg skal ikke kaste dem der. Nej, det er jo nok ikke den smarteste idé. De ramte mig slet ikke engang. Kan der heals og sådan noget? Jeg har en blå ting med til dig. Har I glemt, at vi skulle giftes, hvor? Og Fransen, det tror jeg ikke, jeg måtte sige endnu. Kappa. XD. Kappa. Har du medkit og... Nej, der er her. Der er shields, der tager det der. Det er bare ikke sådan vildt meget, jeg har ting. Men vi er i safe zone. Oh fuck. Fuck. Kom herop. Fuck. Nej, fuck det, jeg tager. Dræb den der. Ja. Shields. Hvad? Nå. Nej, det har jeg sgu ikke. Jeg har fucking næsten ingen resources. Maxe, hvordan kommer jeg til at spille, hvad jeg skal gøre? Hvad mener du, Mikkel? Hej, Maxe. Nej tak, Emil. Jeg har ikke overhovedet noget til heal. Jeg har kun bandage, ja. Ja, han har shields også. Prøv lige at kigge her. Jeg synes, vi finder. Fanden så jeg ikke den. Der må der være noget, måske. Der er nogle steder, hvor der ikke er lootet. Jeg tjekker lige det her hus. Der er en medkit her. Der er bandage også. Jeg har til dig, bro. Nice, jeg kommer. Der er medkit og bandage her. Det var bandage, men det var ikke en medkit. Nej, der var... Ja. Der er en eller anden... Ja, kist, jeg hørte den godt. Det er det, som vi finder. Hvor mange wins har du? Jeg har 4-5 stykker. Jeg tror, den er her. Og den er ovenpå. Hvor mange win? Nå, det har jeg så. Ja, okay, Emil. Hvor fuck er den lorte kige? Der er ingen anelse, men jeg kan heller ikke selv finde den. I don't hear. Jeg ved ikke, hvor fanden den er henne. Åh, den er måske bagved her. Ja, jeg fandt den. Den var bag en reol. What the fuck? Der var heller ikke en skid, end det var lortet loot. Bare reolen bag toppen. Jeg fandt det ud af. Ja, yeah, I love you too, Fransen. Vi snakkes, bro. Vi snakkes. Nå, lad os løbe ned mod shift i shaft og se, om vi kan få nogle kills der. Hello, hvad så Marker? Velkommen tilbage, mand. Lad os lige se, om der er noget i det her hus. What? Is anybody? No. Hello, little boy. Hvad så, headhunter? What up, man? Hvad så, headhunter? Hey, Max, kender du et eller andet godt spil på Steam, du kan anbefale? Det ved ikke, CSGO? Kan jeg lave en command, hvor der står, hvor mange wins du har i Fortnite? Ja, det kan du godt. Men så skulle du bare huske at update den. Mikkel Hus, du skal være subscriber. Hvis du skal have en mulighed. Hey, Viku, what up, man? Baum. God aften. Ja, i lige måde, vi ses, Fransen. Hyg dig ikke.
Der er 33 tilbage i hvert fald. Hvor meget træ og sådan noget har du? Jeg har 303, 237 mursten og så det der metal 36. Jeg har kun 200 og så 100 og så 153. Ja. Ja, okay. Nå, så vi spiser alle sammen hos Heis, eller hvad? Ja, jeg tror en del af dem gør i hvert fald. Nå, så bestiller vi bare mad, eller hvad? Ja, jeg tror det der var... Hvad med Weedy Burgers, måske? Er de gode? Det ved jeg ikke. Oh. Wow! Jeg tror ikke, det er os, de som... Skal vi heroppe, eller hvad? Ja. Oh, fuck så. Du bygger bare, så kommer jeg med. Hey, hvad, husk, du har en jump pad, det er rigtigt. Men den bruger vi først, når jeg får brug for den. Mikkel, jo det koster penge. Der er det lige frem. Jeg kan ikke ramme for den her afstand. Det kan jeg i hvert fald ikke. Ja, der er ingen grund til at bruge ud på fight for den her afstand. Jeg har ramt ham fucking meget. Smadrer du muren, så skyder jeg ham med sniperen. Oh, der er også en her. Sådan. Jeg fik ham. Jeg fik også ham her. Nice. Let's go, man. Så nu har jeg to jump pads. Der er en AR eller SCAR her. Ja, det med det andet. Jeg tager lige rocket launcher. Vil du have skud til rocket launcher? Ja, jeg har 10. Ja. Tag den. Jeg har 10 her. Ja, jeg er død. Jeg ved ikke, hvor han er. Brug jump padden på dem på banken, og så bare råb YOLO. Jeg tror ikke engang, vi kan nå det op. Skal du have bandage, bro? Jeg har bandage. Okay. Er du klar til at hoppe lidt? Ligger en plade under os. Er du klar på? Ja. What the fuck? To sig, jeg venter lige lidt. Nå, hop. Hopper du? Hopper du ja. Ikke? Hvorfor? Fordi jeg nakker ham her. Sådan der. Det er nok alligevel. Men bro, hvad gør vi nu? Jamen det er det, jeg skal lige. Vi skal løbe over mod safe. Okay dude, jeg har en idé. Ej, vi skal ikke bygge os op, det er fucking dumt det der, bro. Her, kom. Nej, jeg bygger mig ikke op, det er så her. Dumt. Hvor vil du hen? Ej, man. Se, Max er god strat, så vi er egentlig god spiller eller noget. Ja, ja. Bare byg. Ja, og der er også nogen, der bygger sig op til dem. Der er nogen her også. Lad os bare bygge sådan, løb ind i safe zone, og så bygger vi... Ja, herinde. Sådan bygge sådan en rundt om der eller et eller andet. Jeg har bygget mig rundt. Super. Jeg er fucking godt, jeg sidder godt herinde. Jeg har også bygget her. Hvor er de henne? Der er nogen i nærheden, tror jeg. Hey, hvad så Hansi, what up man? Hey Max, er du okay, du streamer på en lørdag? Ja, jeg er okay egentlig, Mickey XD. Stille og roligt, du ved. Hvor blev de der folk her der? 14 tilbage. Hansi, what up man? Kommer der squat? Det ved jeg ikke, bro. Jeg skal til fødselsdag senere, så...
Jeg har set nogen. Hvad? 345. Der var jeg skudt rockets ind. Åh, jeg ramte dem ikke. Der er også nogen længere op nord. Ja. Haha. Kan jeg se, ja. Ej, der er ingen grund til at fighte dem. Vi skal også længere ned, ja. Kom. Bare løb ned af her under bakken her. Vi skal alligevel herned. Fuck, man. Vi burde bygge os op og så bruge launchpad derop til. Ja. Ja, tak. Ej, fuck, det er vi klatrer op. Jeg har en. Jeg har også en. Ej, vi venter bare med launchpad. Vi skal også have fundet ud af, hvor folk er. Ja, du skyder, bro. Oh, fuck mig. Nej! Hvor er du hen? Ja, men jeg faldt ned, fordi jeg er en fucking idiot. Jeg ligger her under trappen. Jeg ligger mig helt under trappen her. Hvorfor er jeg så dårlig til det her spil? Har du noget? Har du noget healing? Jeg er med her. Den der. Jeg kan nok nå det. Der er 30 sekunder. Jamen, vi skal bare heroppe. Jeg klatrer bare heroppe her. Jeg ser nogen her. Der er nogen, der lige lander lige ved mig. Oh. Den anden døde. Hvor den anden? Han er også døde. Nice bro, sygt. Jeg bygger mig ned her. Jeg har et problem. Ja, jeg kan godt se det, bro. Det er her. Vi skal op af. Fuck. Jeg har bygget op af. Kom her, tag den. Vi tager den her, så det går. Oh. Vi skal passe på, at der er også nogen over i den anden. Ja, men jeg bygger ovenover mig, ja. Jeg hopper nu, jeg hopper nu. Wow! Det er i safe zone, så det er fuldstændig lige meget. Jeg er oppe her. Oh fuck, man. Det er tre. Og vi skal også over. Ja, vi bruger bare launchpad over noget der. Ja. Ja, de hopper ned nu. Nu begynder de at hoppe ned. Jeg har set dem. Oh, jeg har set. Jeg ser en løbe op ad bakken. Det er en, der sniger sig op ad bakken til dem. Bare lad dem fight. Han kan lige så godt bare klatre op til dem, så lad ham nakke dem. Jeg er stadig 35 sekunder. Vi lader bare dem der fight derovre. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor fanden... Nå, vi skal dernede. Er der dernede nu? Jeg sidder bare lige og ser, hvad fanden man lige kan gøre. Okay, lag is real. Okay. Man
Jeg kommer derop på vej ned ad bakken, mener jeg. Ja, der. Er død. Han står på bakken der. Jeg er på vej helt ned til dig nu. Sådan, I got him, motherfucker. Easy peasy, lemon squeezy. Sniper skud lige i hovedet. Let's fucking go, man. 7 kills, let's fucking go, man. Sådan, bro. Easy peasy. Nice, man. Let's motherfucking go. Easy. Ja, Chuck. Kan vi få noget hype i chatten, eller hvad? Let's go. Nice game. Sygt game, man. Jeg træk dig ned, sorry. Nej, det er lige meget, vi vandt det. Det er fint nok. Det var lige hvad vi havde brug for. Tak for det ene bit, Mathias. Thank you, man. Good game, bro. Let's go. Hvor mange wins er du oppe på? Jeg er oppe på 7 wins nu.